Se det julemanden igen. Når man misspiller Everproof. Og jeg var sammen med Team igen. Det er ofte du kan. Så med ham der julemanden derovre. Det er lidt svært. Jeg kan tage det. Det var til gammelsteg, men det er ikke. Jo. Du har ikke optify med det. Jeg har slået min fra, fordi min FPS, den hakker godt nok, når jeg har det på. Fuck over til dig. Så, slip. Løb. What? Løb. Tag ham. Jeg har den ikke. Snart. Jeg har gyldne sko til dig. Jeg har gyldne sko til dig. Det er lidt svært. Så tager jeg dit træsvær. Her. Giv mig. Alle dine penge, ja. Jeg går op i gammelstræk. Jeg skal på, at der ikke kommer nogen op i røven på dig. Skider på. Hvis der er nogen, der kommer op i røven på dig, så skider du på dem. Ja. Ninja skills! De her 2 irons eller andet. De her 2 irons. Præcis. Har du 5? Okay, kom hen derhen, hvor jeg er. Martin, hvad kommer der hen? Til mig? Hen til os! Der 2, der kommer! Det er en god idé. Hen til mig. Jeg kan ikke speed. Dan, slå dem ned. De var begge 2 faldet. Se. Jeg kan høre de efter. Hvorfor falder jeg helt til ned? Dan, slå ihjel. Nej! Måske jeg kan ud af stenskab. Måske siger til at... Os! Pas! Så hvis der er noget blodskram, Skal jeg så gribe mig? det er ikke klart. Måske det bliver blodskram. Jeg heldigvis ikke kan klare det. Nu begynder det! Du har bedre armor end dem, jeg har jo med andre. Rick! Hvor er I? Han er over ved Pikachu. Nej, han er over ved Spawn. Yes! Jeg synes, det var sjovt, hvis du døde der. Oh ja. Den tager mig her. Nej, tag snak ørerne igen. Snak. Ja. Snak ørerne. Det går godt. Som jeg sagde i starten af videoen, vi flækker. Vi flækker. Og dem der ser med, vil du sige mig godt give dig en subscribe, hvis I vil. Håber I vil. Det er fedt, hvis I vil. Og husk nu, så efter et Daniel Thiel og find hans kanal. Eller link i beskrivelsen. Ja. Vi kan også skrive, hvad vi kan gøre med af. Det er kommentarer. Bare kom med. Vi tager imod.
Og vi kommer også til at spille noget Ark Survival Ball. Du gør. Og GTA. Ja, jeg gør. Nej. Men Jeg er ikke gode med penge på det. vi kommer til at spille sådan mange overlevelsesspil og måske også lidt kreativt. Det Ja, eneste, ham er ikke godt lidt kreativt. det eneste, hvad jeg ikke fatter. Det eneste, hvad jeg ikke fatter i verden, det er, når, efter man har købt en computer, ikke op? Så hvorfor, når man skal købe noget på computeren, så f.eks. man skal købe et program eller noget, så hvorfor skal man købe det, når man har brugt for eksempel 1 million kroner på en computer? Og så for eksempel skal bruge verdens bedste virusprogram, som koster like 1000, og så lige pludselig skal man bare bruge 1000 på det. Altså hvorfor, når man har købt en computer, hvorfor kan man ikke bare få alt gratis, når man har købt en computer, når man har brugt så mange penge på det? Speedcomputer, der koster 14.000. Det er dog. Din. Ja, den koster 14.000. Vi begynder 5, 4, 3, 2, 1. Boom! Husk at åbne kisterne. Det er skønt derovre. Løb. XP! Er der nogen efter mig? Jeg er fucked. Bag dig. Rasmus. Fuck. Jeg har et træsvær ved rundt. What the fuck? Jeg har ham. Bitch! Venter perle. Ja. Den er syg. Så tager jeg den. Jeg tager rabansen. Jeg har en dier og en vinterperle. Det siger får jeg også en dier her. Hvis du får en dier og en pind, så er det meget vildt. Og så skal jeg komme mere op, hva'? Ja, ret meget skal du. Det er bare... Jeg tror ikke, vi skal gå ud. Jeg kan også bare teleportere med min anden over til dig, som skoler jeg der. Der er kisten. Og en enderkiste med jernarmor. Og med et jernsværd. Sådan. Og så en stor kiste med jernbuks. Hvorfor ser du? Stensvær. Da jeg mangler kun et jernbuksblad, så har jeg alt. Men jeg har en stensvær. Jeg har Mangler du sko? nej. Jeg har jernsko. Jeg har en bue. Jeg har en masse armor, hvis det skal være. Hvis man løber med træsvær. Hvad har du der for noget? Hvad? Jeg mangler kun et jernbuksblad, så har jeg fået iron. Sådan. Jeg har et jernsværd. Jeg har fundet en giga lava vand. Fed. Rasmus, jeg har fundet en crafting table. Jeg kan jo craft noget. Nej, jeg prøver lige at kravle herop, og så se om jeg godt kan få en pind. Så kan jeg godt købe en jernsvær. Kom. Så skal vi nakke alt, hvis vi har et jernsværd. Okay, der er 4 tilbage. Der er snart dødskamp. Snart? Jeg tror, der er dødskamp, når der er 3, er det ikke? Jo, der er dødskamp, når der er 3. Gyldne svær og hurtighedspotion, sådan. Jeg kan se med jernarme. Rasmus, jeg har hurtighedspotion. Jeg er hele. Jeg drikker lige hurtigt min hurtighedspotion. Her det gav max mening, det der. Jeg drikker lidt hurtigt min hurtighedspotion. Wow, shit! Ja, nu har jeg taget alt hvad der var i kisterne. Ja. Okay, godt, fordi jeg er henne ved dig. Hvorfor gør du? Jeg kan ikke se det. Du kan snart se din name-tag. Nej, her. Jeg er lige her. Og der, hey. Hey. Ja. Her er noget bedre arme. Rasmus! Kobi! Foran dig! Nå ja, der er jo synlighedsblokke. Der er synlighedsblokke. Jeg kan ikke finde. Nej! Du har sat hende en god tidspunkt til at falde ned. Fuck, hvor irriterende. Okay, så må vi se, om jeg kan vinde det. Fuck, det der var pisse nederen. Rasmus, der er en. Se, what? Der er en over ved gamle style. Okay, wait på ham, så kommer over til mig. Det er der virkelig gode ting. Ja. Rasmus, dødskamp starter om 10 sekunder. Tag Anarkist! Anarkist! Hurtigt! Spad. Hurtigt. Det kan jeg fange.
Au! Wow! Scheisse. Du får Rasmus. Ej! Hvad sagde jeg? En runde mere, så slutter vi. Og hvad? En mere runde, så slutter vi. Nej. Jo, så tager Forrest. Hurtigt! Åh, 15. Efter den her, så stopper vi. Nej, vi gør ej. Jo, Vi kun taget 2. 3 runder. Tag en mere. Nej, ikke 3 mere. Jeg sagde en mere. Ja, det er den her. Nej, Nå, det her! Åh, hvorfor? God tidspunkt til at lægge. jeg synes det første er lækker. Rasmus, hurtigt! Hurtighedspotion. Jeg flækker ham der med brød. Spasser! Fik en pind. Fuck! Bløb. Fuck dig, du tog det hele. Nu skal jeg have en craft tip. Der. Shit. Jeg spurgte dig, du skal ikke slå mig igen. Fordi jeg har de ansvar. Der er mere iron. Har du en til pind? Nej. Kom der, vi skal væk. Boost! Kom der, vi skal nakke en. Jeg er bare hurtig, fordi jeg er hurtighedspotion. Tag ham her. Boost! Nej, det er en link. Boost! Du har ham! Pas på! Jeg vil have hans ting. Fuck dig. Ja, jeg vil også have noget. Du tog det hele. Du deler slet ikke. Fik ham. Du deler slet ikke. Har du lige set, hvor meget du har? Jeg har ikke engang en våben. Og det havde han. Værsgo. Okay, her. Har du fundet noget? Nej. Hey! Nå. Hey! Der. Ja, Stenix! Ah, okay. Fedt. Boost! Hey, stop med det der boost. Der er en kiste bag dig. Var der noget? Nej, der var her. Der. Det var heller ikke noget der. Den er kiste. Jeg gætter på, at den er fede. Nej, iron. Det her. Åh, var det rent. Peter! Den hjælper med at tage ham. Hvorfor sætter du bare så kæmpe ud alt? Vi skal jo gå på ham sammen. Ja, vi har jo ikke chance. Vi havde jo ikke chance endnu. Nej! Jamen, du kom jo ikke, mens jeg gik i gang med en test. Jeg har ikke en fucking chance. Okay, hvad kan du tage? Først? Nej, ikke. Ja, vi skal slutte videoen. Skal jeg? Så lang tid skal det... Allerede. Så lang tid skal en video ikke tage. Jeg har taget allerede. Allerede? Shit. Så, skynd nu. Og så tror jeg, vi skal slutte af her. Når vi er færdige. Allerede. Åh, det er lidt. Ja. Ja, den her, den elsker jeg. I love it. Jeg kan lige, hvordan det er. Hey, det er Benjamin Stjerne. Han kender jeg godt fra DDP. Han er påen i DDP. Og da jeg ved, hvor vi skal hen. Hey, Benja. Dan, prøv at se. Vi skal den der vej. Okay. Det er den bedste vej. Det er der, hvor der er enderkister og sådan noget. Fik 2 stykker jern, kom så. Jeg er sluttet. Kobe, enter perle. Bitch.
med, altså prøv at slippe. Lige på en efter en kiste. What? Ja, tak. Ej, jeg er bange for, at vi dør lige nu. Okay, vi skal bare lige et sted hen her. Skruer op bjerget. Løg! Se, her. Løg! Tag ting. Løg! Jeg er død. Au! Ja. Hvad siger jeg? Shit. Dræber. Hacker. Det lyder ikke til mig. Væk. Kom sådan. Take it. Fisher. Hell nej. Bitch! Kom nu. Bare klar. Okay, alle sammen. Vi ser på dagen. Okay, jeg får lidt at sige, hvis vi vil det. Hey Rasmus! Hvad er det? Jeg er løb. Get trolled! Jeg kan godt høre en efter Nu mig. ser vi Dal til blive slået ihjel. Tror jeg. Yep. What the heck? Hvordan er den så hurtig? Hurtigt, jeg skal sige. Nå, men altså, her slutter vi af. Og hvor er Daniel Thiel hen? Hold med. Og ham der han er meget ulækker, synes jeg. Den Steve. Men I skal have tak fordi jeg ser med her. Vi ved ikke helt, hvor mange episoder skal være. Så ja. Men giv et like, hvis I kan lide videoen. Giv et dislike, hvis I ikke. Men ellers håber jeg, at vi ses næste gang. Akut. Kommenter, hvad I kan gøre. Akut. Hej.